starter jeg. Begge kameraer kører, du må gerne klare det. Og så kører vi action loop. Yeah. This is fresh one. Yesterday. Yes, fine. Another break. Og det gode ved det er, at vi får Og et så godt arbejde. stopper vi her. Ja, det er helt perfekt. Siger du, Kjærvind? Nej, vi tager en til. Og så skal vi have den bevægelse, han sætter den ind. Men det tager vi lige bagefter. Jamen det er mere med baggrunden, vi kommer til at få den der ventilator, der står bag det andet. Stop! Nej, bare lad den køre. I fortsætter jo bare, det er fint nok. Okay. Sætter han den ikke ind derovre også? Nå, det er dernede hver gang. Der er plads til det. Prøv at sætte den ind i den anden side næste gang, Jack. Ja. Kan vi komme, The next tray, you put it inside the tray. så kan vi godt komme til på kameraet. Og vi kører bare ikke mere, fordi jeg skal lige have den bevægelse, han sætter den i derovre. Okay, then you put in Jeg the vil gerne next se one ham from the sætte other den ned side. derovre. Ja, det har de hørt. Yeah. Okay. Yes. From the other side. Er det jeg, der skal gøre det? Nej, Det er nej. lige meget. Hvis du kan se, hvis det er ham, It's okay. der gør det på den side. Det er ikke min side. Det er ham, der gjorde det. Beklager.